Balders Plads, og det er jazz for børn. Vi har lige optrådt med Pedersen og Findus, kaldet I en dejlig have. Ja, og jeg hedder Niclas Knudsen, og det er Morten Nørby. Og vi har spillet, og vi har sunget, og vi har fået børnene til at synge og danse lidt. Vi vokser også improviseret, for det er jo jazzfestival. Vi skal vide, at der er noget, der hedder levende musik først og fremmest, synes jeg. Helt grundlæggende. At der er nogen, der står og spiller, når vi gør musik derhjemme på MP3-afspilleren, eller hvad nu hører. Det kan være, at de får smag for det og kommer ud og hører noget mere musik.